Jeg hedder Amalie, og jeg er vokset op i Solrød. I folkeskolen gik jeg i Munkekærskolen, så jeg ligesom altid var klar over, at der var et gymnasie her. Jeg havde fået at vide fra mine forældre, at det var en god skole, så det var også ligesom derfor, jeg valgte, at det skulle være der. Lærerne er de rigtig imødekommende. Der bliver ligesom taget hånd om alle elever, uanset hvor de er rent fagligt, og sørget for, at de kan komme så højt op, som de kan. Da jeg fik mit resultat, var jeg meget overrasket over, hvor højt det var, fordi det var overhovedet ikke tæt på de karakterer, jeg havde fået i folkeskolen. Det var også rigtig fedt, da jeg dimitterer. Det var ligesom sidste gang inden vognturen, hele klassen var samlet, og vi var alle sammen glade, fordi vi var alle sammen blevet færdige. Så vi var jo bare stolte af os selv og hinanden, og det var fedt at se lærerne i øjnene for sidste gang og sige tak.